Her får Alexander Vipold Nobel og Bybetoltes Camilla til redetiden 73,9. Nej, vent nu. Nej, jeg står her. Så må du Kom nu. Hvad går? Det var det ikke. Skal vi ikke stå her? Hvad? Rytteren her, det er Charlotte Andersen, som er i gang på Contini. Det er en skimmel hoppe, det er Kuratos og Rolse 2. Det er Mads og Susanne Kvist Rasmussen, som har afledt. Du er. Nej, det gør jo. Det gør, det ligner godt.